Ja, så vil jeg lave opgave 1 her i Inspire, og det er ugrupperede observationer. Opgaven ud på et fødevarelaboratorium har undersøgt 20 pølser for kalorieindhold. I undersøgelsen måltes kalorieindholdet i henholdsvis 10 oksekødspølser og 10 kyllingepølser. Undersøgelsens resultat fremgår i nedenstående tabeller. Så starter jeg med at skrive herop i A, oksekødspølser, og i B vil jeg så skrive kyllingepølser. Jeg har snydt lidt i forvejen, så gælder det ellers bare om at skrive tallene ind. Det har jeg så gjort nu. Så når jeg skriver tallene ind, så over i den anden side du har åbnet, der vælger du diagram og statistik, og så tilføjer du en x-variabel. Og den x-variabel, den skal så hedde kyllingepølser. Så højre klikker du igen hernede, tilføjer en x-variabel mere, og så hedder oksekødspølser. Så har vi to her pindediagrammer, og så højre klikker du ind i det hele, og så vælger du boxplot. Og så kan man så se her, så kan man også lige farvelægge den lidt, hvis man synes man har lyst til det. Det gør jeg lige, fordi jeg har overskud. Kylling, det er gult. Oksekød er lidt mere brunt, så derfor tager jeg det. Og så kan man se, at i de her to datasæt, at du ved hvad du får. Du har 50% større chance for at få en pølse mellem 132 og 158 kalorier per 100 gram, hvis du køber en oksekødspølse. Der er 50% chance for det, da vi kan se, at nedre kvartil er her ved 132, og øvre kvartil er ved 158, mens medianen ligger på 151, så det er 50%. Mens kyllingepølsesengene, det er meget større spænd over de 50%, over halvdelen af pølserne, hvor det ligger hen, og det ligger fra 102 til 144, et meget større spænd. Men til gengæld så har kyllingepølserne også en meget mindre minimumsværdi end oksekødspølserne har. De har en minimumsværdi på 111, og kyllingepølserne har en på 86. Og øvre maksimumsværdien er ens. Den, eller samme måde, at kyllingepølserne har mindre end oksekødspølserne. Kyllingepølserne har fx 152, og oksekødspølserne har en på 190. Det var så opgave 1. Ja, her har vi så sat, det er jo ugrupperede observation 2, opgave 2 her. Der har vi så sat, det er to klasser, vi får at vide nogle testresultater fra en multiple choice test. Og klasse A, der får vi at vide, hvor mange antal rigtige de har fået, altså resultatet de har fået i multiple choice testen, og så får vi at vide, hvor mange elever, som er herovre i række B. Så vil jeg så lige skrive det hele ind, da det egentlig er meget vigtigt i forhold til den anden del af opgaven, så den hedder 3, 6, 10. Så nu har vi skrevet alle deres resultater op i klasse A. Klasse B, der får vi så at vide deres mindste observation som er 4. Vi får at vide, at nedre kvartilen er 9, og får at vide, at medianen er 12, og at øvre kvartilen er 18, og den største observation er 19. For nu at sætte det rigtigt ind, skal vi sætte en ekstra nedre kvartil ind, for at det går rigtigt op. Så vi skriver 9 her, og vi skriver 18 her. Det vi så gør, det gør det samme som før. Vi tilføjer diagram og statistik, tilføjer en x-variabel her, som hedder
resultater, højreklikker og tilføje en x-variabel mere, som så skal skrive klasse B. Højreklikker vil lave et boxplot, og der kan vi så igen se, at klasse A heroppe i resultater, se deres boxplot, at 50% af dem, de største del af deres klasse er meget tætte her, at de ligger et godt stykke mellem 12 rigtige og 16 rigtige, mens klasse B, de er altså helt fra 9 rigtige op til 18 rigtige. Så meget større spænd, men 50% og op efter i klasse A har altså igennem haft mere end 13 rigtige, og i klasse B har 50% og mere haft mere end 12 rigtige. Det er en vigtig del at se på. Men spændet fra den minimumværdien til maksimumværdien er større i klasse A. Der går den helt fra 3 op til 20, og i klasse B går den fra 4 til 19. Så vi kan også alligevel også sige, at klasse A er mere spredt fra den dummeste til den klogeste. Men hvis vi kigger på præstationerne i klassen, så kan man sige, at klasse B klarede sig bedst, da deres grænse eller deres kvartilsæt her, det dækker over et meget større område af klassen, end det gør heroppe for klasse A. Ja, det var det jeg havde for jer i dag. Hygge jer.